Jeg synes, vi skal kigge på den her. Det er sagen om William Stark. Ham, den pædofil, der forsvandt. De har fanget en romerdreng i et tog, der havde en pas på sig. Ham her, han har været forsvundet i 4 år. Jeg forsøger faktisk at hjælpe dig, din lille lort, til at starte med. Forstår sgu vil mærke, hvad vi siger. En dag kommer der en mand ind på station Bellahøj. Han fortæller, at Stark har voldtaget hans datter. Jeg skulle tage mit tøj af. Altså, han tilbage? Underlig ret høje beløb kort tid efter, at han har anmeldt den voldtægt. Det er politiet! Assad? Jeg havner nu krudt til hjælpen der. Jeg har kun mødt Stark få gange, så det er på svært i stedet nede efter. Hold nu, Kilo! Jeg har ham. Du har ikke en skid. Bliv der! Det var aldrig meningen, at du skulle komme til det her. Kom nu ind derfra, så taler vi om det. Vi kommer til bunds i det. Så er det færdigt. Så er vi helt færdige.